selvfølgelig. Jeg skal have sygeplejerske. Nok. Hey. Taget mine solbriller igen. Nej, hvorfor? Sorry. Hvad fanden er det der? Det er løbe. Har du stadig det bras? Er du klar hvor pinligt det er at have en lille søster som dig? Ødelægger mit omdømme. Smid den ud. Spasser. Stephanie, Amalie, der er mad. Ja, kommer nu. Jeg kommer nu til dig. Amalie, for helvede, kom nu, vi spiser! Ja, undskyld, jeg kommer nu. Udover den fysiske tid, så har vi den historiske tid. Når man snakker om historisk tid, så snakker man om tidsaldre. Biologiske tid. Og det er, man kan Action. Hvad sker der med det? Hvad er det her? Jeg må spørge. Prøv lige at høre det her. Kære Leonora, vi har det stadig meget svært, efter tyskerne invaderede vores bosted. Jeg har ikke meget tid til at skrive det, jeg har på hjertet. Men jeg advarer dig, der findes mørkere kræfter i denne verden. Måske endda mørkere end Hitler og hans tilhængere. Der er nogle skilt dig af med denne dukke, jeg forærer dig. Der er nogle ting, der er gået op for mig på det seneste. Jeg elsker dig, min datter. Kærlig hilsen. Amalie Pedersen. Det er fucking den dukke, der forfølger mig hele tiden. Den dukker op og forsvinder. Det er fucking creepy. Den bliver levende. Hvad snakker du om? Jeg ved altså ikke helt, om jeg skal tro på det med det. Hvis der er en logisk forklaring eller sådan noget. Okay, prøv at høre her. Det hele skete, da jeg fandt dukken i det der skab, sammen med alle de her gamle ting. Og der bare, det skulle den ud, men den kom tilbage, og om natten, der blev den levende. Det er altså fucking creepy. Please, vil du ikke nok godt sove her? Okay, det kan jeg blive godt. Altså, hvis du insisterer. Jeg er næsten i min mors værd.
til at skille os af, men lige nu... Kom nu, hvad fanden laver du? Kom nu! Vi er nødt til at få det af! Helvede, jeg gør det godt! Det er ikke! Vi var nødt til at gøre det! Så, oh my god, vi gjorde det! Oh my god, det er over. Hvad fanden er det, der lige er sket? Jeg ved ikke. Jeg vil græde døden. Den er væk. Det er overstået. Hvor er der sådan en slash der?